Mathias, nederlag mod Rungsted, det var nok ikke lige planen. Har I undervurderet dem? Jeg ved ikke, om vi har undervurderet dem, eller hvad vi har. Det har vi nok i bund og grund gjort. Og det er vores skyld, og der, vi kan ikke sige, at det var dommeren, der var dårlig, eller at det var deres målmand, der stod i en fantomkamp. Det var os, der ikke var skarp nok foran mål, og sådan er det nogle gange. Det er der ikke nok at gøre. Det gælder om at se fremad. Næste fredag, der er kamp igen mod Esbjerg. Hvordan ser du det? Jamen, jeg ser det som en kamp, vi bliver nødt til at være 100% klar til. Altså, nu har vi tabt 3 kampe i streg, og det er i hvert fald ikke det Blue Fox hold, jeg kender. Held og lykke med det, og god jul til jer trods alt. Jo tak, og glædelig jul til jer alle sammen.